forsøgsmarker, det var Markus og Samuel, og vores formål det var at lave bioetanol. Vores teori det var så, at vi skulle lave bioetanol ved hjælp af sukker, og så lavede vi en gæringsproces, som så ville give os bioetanol. Vores opstilling og fremgangsmåde, det var, at den første opstilling, der havde vi puttet, så har vi lavet en væskeblanding med 120 milliliter vand i, 25 gram sukker og 10 gram gær i. Og så satte vi så en prop på med et gæringsrør med noget, der hedder BTB-indikator, som er sådan en CO2-indikator, som så vil blive gul, hvis der er udledt CO2 gennem vores flaske. Og vores anden fase, som er vores det er destillering. Og destillering. Som så er vores destilleringsproces, hvor vi hældte vores væske op i en rund kolbe, som kunne være med i vores kappe. Hvad fanden er det? Varmekappe. Hvor at vores væske så ville fordampe, fordi vi har sat den på omkring 80 eller 79% eller grader. Og så dampen vil så komme gennem det her rør og blive lavet til vand ved hjælp af, eller blive lavet til væske ved hjælp af nedkøling fra vand gennem de her rør. Og så dryppe ned i den her, og så lave en ren bioetanol. Så har vi så lavet vores databehandling, hvor vi har taget 25 gram sukker, og så har vi egentlig kunne finde ud af, hvad der skulle være i alle andre felter. Så har vi fundet ud af, at vores masse, eller dens vægt, det var 180,16, og så dens molarmasse. Det er hvor mange mol der er det der? Molarmasse? Ja, og mol. Okay. Så kan vi se, at dens molarmasse, den var 180,16, og den havde 0,139 mol. Og så fandt vi så ud af, at den havde et forhold fra 1 til 2 til 2, hvor vi så kunne gange den her med 2, så vi fik, eller gange vores mol med 2, så vi fik 0,278, og det samme herover. Og så tog vi så, hvad var det? Molarmasse. Nå, hvordan var det, man gjorde det? Du ganger molen med molarmassen. Ja, men hvordan? Er det bare, det er bare deres molarmasse. Ja. Så finder vi deres molarmasse, som i det her tilfælde er 44,01, og så ganger vi de her to med hinanden for at finde dens masse. Og det har vi så også gjort herover for at finde dens masse. Og så skal vi prøve at regne vores udbytteprocent ud fra vores første omgang, hvor vi havde en startvægt på 337,35 gram, og så en slutvægt på 325,44 gram. Hvilket vil sige, at vi havde et massetab på omkring 11,86 gram. Ja. Og så tog vi vores 11,86 gram og dividerede med det teoretiske tal, som vi ville have fået. Og så kunne vi så se, at vi fik et tal på 0,96, som er vores udbytteprocent. 96%. Og så tog vi etanol. Så tog vi den teoretiske vægt af etanol og gangede den med vores udbytteprocent, 96%, og så fik vi 12,27 gram. Og så ganger vi 12,27 gram med 0,789, som er densiteten på etanol, hvor vi så fik 9,68 milliliter, hvilket vil sige, at vi havde lavet en alkohol på 7,7%. Derefter så tog vi så så målte vi så fra 5 ml, hvor meget det varede af vores alkohol, og så
dividerede det med, hvor meget det var, med 5 ml, og så fik vi 0,846, hvor vi så kunne se herover, at vi har sat vores data ind i Inspire, og så kunne vi se, at vi har fået en alkohol med 77,5%. Yes, og så usikkerheder. Det kunne være, at heroppe i den her, så kunne vi måske have varmet lidt for meget op, så der også er kommet vand med ned, som vi også kan se på vores alkoholprocent. For ideelt så skulle den være på 100%. Så det vil sige, at der er 22,5% vand i stedet for det 100% ideelt. Og vores konklusion det er så bare, at vi har lavet en alkohol med 97,5%.